Grand Cup 2024. Klasse 2 hestene, de springer afsted her. Med god start ude i banen, som forventede 4 Hong Kong Job. 4 Hong Kong Job frem til teten for Mathilde Lund Johansen indvendig ved rails. 1 King of Ferris. Den kommer frem 5 New York Strip med i ryggen 6 Speedman. Men frontrunneren Hong Kong Job er gået til spids fuldt af 5 New York Strip. Ved kanten går 1 King of Ferris i anden spor, 6 Speedman med i denne tryk har vi siddende der. Også var det nummer 3 Sir Antonelli sidder i hvert fald som sidste hest, det var selvfølgelig Spinoza. Ned forbi publikum i det 2 km lange løb, distancen 2.000 meter. I fronten går den 4 Hong Kong Job. Nærmest i anden spor, han må af med brillerne, Kelvin Belko, med 5 New York Strip. Han kunne ikke se noget med brillerne på, så dem tog han lige af midt i løbet. 6 Speedman ude at arbejde indvendig rails 1 King of Ferris. Vi har 2 Spinoza, vi har sluttende nummer 3 Sir Antonelli. Men der er god fart på foran fortsat på 4 Hong Kong Job. 5 New York Strip hele tiden midt imellem. Der er også 6 Speedman ude i tredje spor. De går ned af den bagerste langside. Der er fortsat et godt stykke hjem til målstregen. Og de ligner ikke, de har reddet helt færdigt nogen af dem endnu. Ned af den bagerste langside i fronten 4 Hong Kong Job. Nærmest udvendig 5 New York Strip 6 Speedman. Vi leder lidt efter både 1 King of Ferris, 2 Spinoza er ved at komme bedre med, også for Melissa Vesterholm. 3 Sir Antonelli, den mangler en del længder i at lukke. Foran Hong Kong Job. Foran Hong Kong Job under tryk af nummer 5 New York Strip. Kan han holde gang i den i Balko i anden spor, så venter der en spændende opløbskamp her. Det er en ting, der er helt sikkert. Inventory Rails fortsat nummer 4 Hong Kong Job. Hong Kong Job førende med 5 New York Strip. Det er fortsat 1-4 Hong Kong Job. Det er udvendige 5 New York Strip. New York Strip ser ud til at gå frem nu. Indvendige Spinoza. Er det den stærke Kelvin Belko redde og Lea Olsen redde? New York Strip, der gør det til sidst. 4 Hong Kong Job, 2 Spinoza, 1 King of Ferris, 3 Sir Antonelli og 6 Speedman.